Godmorgen. Jeg er lige ude i dag sammen med ham her. Det er min hund Frode, og vi går en tur hver morgen. Det er et fast ritual, vi har. Jeg går lige og lader op til, jeg skal på arbejde om ikke så længe. Og jeg går lige og tænker over, i fredags, der havde vi diktat og læseprøve. Og igen i år var der nogle problemer i forhold til deres oplæsning. Det er mega ærgerligt, at det sker, fordi de bliver så kede af det. De er så afhængige af deres hjælpeværktøjer, at det fungerer, og især til en prøve, hvor de skal testes i noget, som de egentlig har et handicap i. Det er ikke så fedt. Altså, det vil svare til at teste en kørestolsbruger i at løbe stærkt. Men okay, nu er det sådan, det er. Og de accepterer vilkårene, og de er utrolig dygtige til faktisk at gøre det. Men så er det bare virkelig ærgerligt, når det ikke fungerer med de hjælpeværktøjer, de skal bruge. Så det kunne være rigtig dejligt, at vil man have ordblinde op til en læseprøve og diktat, så kunne det være virkelig fint, at deres hjælpeværktøjer fungerer hver gang.